producere fødevarer nok til en voksende befolkning, og samtidig skabe en bæredygtig global udvikling på landbrugsområdet. 2. Altså også, der er samtidig til gavn for alle. Der er 2 faktorer, der spiller ind, og det er bioteknologi og fri konkurrence. Forskere mener, at bioteknologi kan forbedre landbrugets effektivitet markant. I år 2050 vurderes det, at adskillige kornsorter, f.eks. hvede, kan genmanipuleres til at vokse ca. 4 gange så hurtigt som tidligere. Og det anslås, at verdensbefolkningens tilvæksten vil være stabil omkring år 2050 og være på omtrent 9 milliarder. Dette er langt fra 4 gange så stort et niveau som det nuværende, og da det vil blive muligt med genmanipulation at øge effektiviteten af landbruget med ca. 4 gange, bør man med de nuværende landbrugsarealer være i stand til at sikre et fødevaregrundlaget til den voksne befolkning. Kød fra kvæg og andre opdrætsdyr anses også for at være en forholdsvis sikker madressource, i det der bare skal afles flere køer. Overfiskeri i havene og derimod har truet bestanden og biodiversiteten så grotesk meget, at hvis vi fortsætter med det samme overfiskeri, vil udbudsdifferencen i forhold til efterspørgselen stige markant. Globaliseringen i sammenhæng med, at vi i Vesten har en massiv landbrugsstøtte, gør, at der ikke er fri konkurrencesituation inden for dette erhverv, hvilket har resulteret i, at det er umuligt for mange ulande at skabe økonomisk bæredygtigt landbrug. Så en skærpelse af landbrugsstøtten i Vesten vil betyde, at det blev mere fair for alle.